Hvad så, gutter? Jeg vil gerne snakke om teater i dag. Og så, jeg synes det var fint. Jeg synes sgu, da jeg blev lidt for useriøs. Det var det altså. Med alt det sang, det føltes sgu lidt som en musical, vi var i. Men anyways, selve historien... Ja, fin præsentation. Selve historien i sig selv, Den er fin. Den er rigtig fin. Så vi vil give den 7 ud af 10 stjerner. 7 ud af 10 stjerner, ja. Fordi vi synes, at det var et rigtig fint stykke. De fik alle detaljerne med bådene og våbne, når de skulle have det til Palæstina og Israel, og hvad fanden de ellers skulle have det her. Ja, nyd rappen. Nyd rappen. Please put me in risk, behandle. Here's when we go, man.